her video i dag, der vil jeg fortælle lidt om, hvad der sådan er sket i mit liv. Ja. Det er lidt trist. Det er ikke trist. Men ja, det er faktisk sket noget. Det er min lillebror. Der kommer hul i taget. Det er min parfume. Okay, der kommer hul i taget, det var jeg ikke snart. Men det, noget af det, der skete i hvert fald, det er, at min farmor finder en kræftknude i sin hals. Så kan hun dør. Men det er noget, hun prøver at kæmpe med, og jeg er bare bange for, at hun dør. Men det var bare den her video. Med det var efter vi havde været første at hun op. Hun havde skadet stået en hel 2 uger. Det er på skadestuen. Og jeg lige kommet hjem i dag. Og jeg forstår ikke mig snakke, så jeg bare være mere bekymret, fordi jeg bare ikke tør at sige det til nogen. Jeg er bange, fordi jeg troede, det ikke var rigtigt. Men det er det. Den er noget fast på min bil. Og min mor og mig. Alt er bare sådan. Fylder bare i mit hoved lige nu. Det var svært at sige det, så jeg besøgte ikke, når jeg lige snakkede med hende. Far må ringe lige, så vi siger lige hurtigt. Det er lige sket, det er jeg nu til hende. Hun ringede til mig. Hun tog den ikke. Hun plejer altid at tage den. Min far, så sagde min far, at han ville køre ud til hende, men hun er bare ikke tomme bilen. Så måske er hun oppe i himlen nu. Jeg håber, at det er noget, jeg kan hjælpe med. Vi ses i næste video. Jeg har også hurtigt sige noget til jer. Så jeg skal bare lige hurtigt tage min mor om noget. Ja, det er lige sket. Hun er faktisk død. Vi ses i næste video. Husk at like og kommentere.